Halløj så, velkommen tilbage. Halløj derude. Tøsen. Hej. Hej. Så. Hvem er det der er kommet? Jeg har ingen idé. Hvem fanden er det der er kommet? Markus, hvor er du hen? Jeg står på bjerget til venstre. Ja. Yeah. Og nu joiner Daniel, så det her, det skal nok gå. Hallo. Bevares. Til at starte med, ikke også? Jeg synes, I snart... Er du allerede død, Daniel? Nej, Markus. Han gik op med et bjerg. Han gik op med et bjerg. Hallo, kom så nu. Mød os ned ved lavepøllen. Så får jeg alle sammen lige en startermask. Lad nu være, Markus. Jeg skal bare lige fjerne dirtblokken. Ja. Det sagde hun også i går. Kan vi få lidt ro? Jeg skal til at Værsgo, begynde. Markus, her er din starter. Okay, vi siger stille lige om 3 og 2 1 nu. Hej, Marie. Jeg ved, hvor du bor. Nå. Vi har været ude på det lange eventyr i den store ørken. Ah! Og nu skal vi ud og kæmpe Hvad sagde du? med for. Okay. Hvad er det, jeg hører i Langbæk? Er det hekse? Nej, vent. Hvad er I? Vi er græskerbanden. Ja. Nej! Så. Nå. Det begynder at blive nat. Vi Det skal hurtigt. du er allerede ikke. Bare fordi du døde, så behøver det ikke. Det ikke dur. Det vil jeg fucked up. Vi starter med græsker på hovedet. Ja, hvad så? Vi er ret for banden. Nej, men hallo. Jeg synes nok lige, vi skal finde et sted. Altså, jeg graver mig ind i jorden. Vil I være med? Au! Hallo, lad være at slå på hinanden. Lad være at slå på hinanden. Okay, men jeg begynder med et eventyr nu. Hvad så? Eventyr. Hallo, kommer I med mig? Start med filme. Ja, vi er i gang, Trine. Åh. Altså, jeg er i gang. Yeah, filmning. Hallo, gå nu væk, Markus! Au! Lad Markus! Nu fucker du af. Jeg er græsker eventyr, Steve. Hvis I vil gøre noget nyttigt, så gå ned og hug, så gå ned og find noget uld. Au. Hvor Ned her og find uld, bevar. Trine. Jeg er græsker, Steve. Hvis I finder uld, så finder jeg træer. Jeg vil finde 3. Hvis I ligesom her 3, 6, 9, 12 stykker uld. Jeg har allerede fundet en skeleton, så jeg flygter fra den. Men den har ikke spottet mig, fordi jeg er så hardcore. Ninja-agtig. Hvordan kan vi høre hinanden, når vi er så langt væk? For det kan vi bare. Vi har sådan nogle ører. Smarte. Totalt nice høre. Ligesom i gamle dage, der havde man sådan nogle dåsehøretelefoner. Ting. Havde man ikke? Jo, udover det ikke kan høretelefoner. Det Blondine. men i stedet for at vi bruger dåser, så bruger vi flasker. Telepati. I bruger telepati. Ja. Grise! Nej, vi telepaterer med hinanden. Ja, og Trine, der er en creeper lige bag ved foran dig. Jeg bliver voldtaget. Så drenge, jeg kan så ikke lide. Men jeg har desværre noget dårligt nyt. Hvad? Den her episode, den skal allerede slutte som om 9 minutter. Hvad fanden sker der? Hvorfor det? Fordi jeg kun kan filme 15 minutter. Mindst. Max, undskyld. Jeg kan optage længere. Men det er også fordi, jeg ikke har forlænget mine konti. Så det her, det er vores let's play. Altså nogen, der har noget mad, fordi jeg dør snart. Det der... Fuck! Ja, jeg var lige ved at dø. Jeg har næsten... Jeg laver let's play med random dude Jonas. Random dude Trine. Så. Og latterlig dreng Markus. Man. Hardcore. Nej. I gamle dage siger man altså ikke hardcore. Jamen, vi er ikke helt gammeldags mere. Nej, udover vi stadig... Undskyld. Total typ.
Hallo, jeg dør. Jamen, det gjorde jeg også, så Trine, jeg synes bare, du tiger lidt stille, mand. Okay. Hvad? Hallo, bevares. jeg spørger, men hvordan kunne den der... Okay. Skeleton havde taget nogle af mine ting. Random. Hvorfor er den nu her? Det er der heller ikke. Random. Ja, mand. Pimp op for væk i fart, mand. Hjælp. Hallo, Derp. Derp, gå lige væk. Markus, gå væk. Hallo, der står så en... Fuck! Den bakker, hvor er den? Jeg kan ikke se den, hvor fanden er den? Jeg slår bare random rundt. Der. Den bakker, den er lige der. Den er under os, den er død. Sådan, mand. Jeg har nok til 2 Jeg senge. har nok til en seng, så jeg laver en nu, og vi er 4 personer. Nej, jeg har næsten 3 seng. Ja, hallo. Alt mit Ja, liv. vi har nok til 4 senge. Godt. Og totalt dope. For vi er så fucking dope. Ja, kom lige med noget træ, så. Hvis jeg også vil jeg ikke sådan nogle dyr ihjel, vi skal farme dem i stedet. Meget bedre. Ja, vi må ikke dræbe dyr. Kun for. Ja. Hallo, Trine, vi sover herhen. Okay. Og vi må ikke dræbe før, som andre, vi må ikke dræbe Trine. Nej. Og ja. Hallo, Markus, nu fucker du fucking væk, mand. Hvad skal det gå ud over mig? Du står bare i vejen. Trine, læg dig. Okay. Markus, jeg har min seng, mand. Tak for lort. No. Ej, Markus. Jeg gider ikke sove siden Markus, ligger han er på alt for gulvet. gay. Hånd der. Ah! Jeg faldt ned på gulvet. Kom bare ned i jorden. Hallo, kommer vi op og putter Ej. de sidste 2 seng? Jamen altså, jeg kan ikke ligge ned, Hvorfor? fordi Markus ligger der. Hallo Markus, du spammer chatten, jeg kigger dig. Oh my god, man. Det bliver Skal vi bo her hele tiden? jeg tror, at det bliver en let's play uden Markus. Ja, det tror jeg faktisk også. Næste episode, så tror jeg ikke Markus han er med. Det er bare lige en tanke. Ja, jeg tror faktisk, han forsvinder nu. Ja, måske. Åh nej. Sover I godt deroppe? Nej, fordi vi mangler jer. Trine, du er syg i hovedet. I know. Hun begår selvmord. Ja. Hardcore. Markus, det bliver en episode uden dig. Ses. Hvem fik den? Kan I så ligge til at sove? Nu er Markus ude jeg af tror- banen. Håber jeg kan blive lidt mere Jeg seriøst. har bandet Markus, og jeg spiller mod samtalen. Ej, hvor er du ond. Jamen, han skal jo ikke... Undskyld bare, men hvor fuck er min seng henne? Altså, jeg har nok til en seng mere, dyt. Ups, ej, det vil jeg ikke. Her, dyt, jeg har en seng til det her. Du kan sove helt... Trine, gå lige væk. Du kan sove... Giv mig sengen, giv mig den. Vente, han har skrevet til mig, hvad han har skrevet til mig. Jeg er her, Markus. Det er en ny samtale. Over gruppen. Ej, hvor er I Sov onde, mand. nu. Jamen, jeg har lavet mig et lille hutehus. Sov nu Fordi, bare. altså, jeg må jo ikke sove ved siden af jer, altså. Sov nu bare. Jo, kom nu bare. Det må du gerne. Små knibekærester, mand. Tak. Goddag, morgendag. Men det er bare, nu skal jeg til at sove på jer næste morgen, på grund af... Nu, ja. Hvorfor fanden skulle du lige slå på den, Trine? Det var ikke mig, der gjorde det. Men kom bare lige. jeg vil sove her. Hallo, gider du hjælpe mig? Jeg dør. Jeg har lige dræbt en zombie med en spade, mand. Ej. Blæ. Au, to hjerter. Altså, lige nu der... Okay. What the
fuck! Dygtig creeper. Ja. Det er slet ikke tænkt, du er dygtig creeper. Det er bare sprunget alle mine ting væk. Hvad så der? Skal lige dø en pil, hva'? Hvad tøsen? Der døde du vist. Filmer du stadig? Ja. Jeg filmer også. Jeg filmer indtil 34. Jeg kan bare blive ved med at filme Hår. Gøy. Ha! Gay freak. Creeper! Pas på, Trine. Ikke slå mig, seriøst, jeg har et halvt liv tilbage. Jeg... Okay, ikke filmer. Var det bare det? Okay, I fandme op. Jeg skulle lige se efter, om det virkede. Min ting. Ikke rigtig god. Jeg har ikke rigtig god til at knippe kærester. Hvad? Jeg kan da ikke knippe kærester for noget. Knippekæreste. Vi er ikke engang kæreste. I vil bare ligge ved sådan en andre knippe kærester. Hej! Fucking kinderæg. Jeg er ikke noget kinderæg. Men jeg synes min seng er godt placeret. Hvorhenne? Der. Ja, så ligger Trine med dine fødder op i ansigtet. Vi kan jo bare lave det omvendt. Jeg skal det bedre. Ja, så kan Markus se, nej, Daniel ligger under i ansigtet. Jeg vil have sat fødderne, på grund af at de stinker ikke lige så meget. Pas på! Jeg har bare ondt begge to. Jeg prutter, når jeg sover. Ses! Okay, det her kommer til at lidt dumt, ikke? Hvorfor bliver alle let's play 15 gange så mærkeligt, når der er en pige med i dem? Er det mærkeligt, når der er en pige med i dem? Jamen, jeg synes bare, at det gør alle let's play lidt mere mærkelige i det. Det synes jeg ikke, jeg synes, det er sjovt. Ja, det er jo nemlig det mærkelige lige med sjov. Kender du YouTube, eller hvad? Nej, Markus. Nej, fuck, satan. Fuck dig! Ved du hvad? Din Andreas. Hedder jeg Andreas? Kan du huske Andreas? Det er sgu da rigtigt. Tude Andreas. Din Andreas, mand. Hallo, Jonas? Må jeg ikke få, Nej! Du... Må jeg ikke få, 3 cobblestone og 2 sticks? Desværre kun 7 Jo, det må godt... cobblestone og 0 sticks. Det må du desværre ikke. Okay, prøv at gå. For det første skal vi lige skaffe noget wood. Jeg har noget wood. Og jeg har fundet lidt iron, og jeg har noget, og jeg har lidt, så jeg skal jeg er i gang med at så vi kan få vinduer, så vi kan lave et mega overpowered hus. Ja, det er jo egentlig... Vi skal sgu da flytte, skal vi ikke? Sgu da. Altså, jeg tager bare lige det her med, så vi har det. Altså. Men altså, jeg synes vi skal beboe det her bjergbiome, for det er det fedeste det er det fedeste bjergbiome, jeg har set i et stykke tid, så jeg nægter at skride herfra. Så flytter mig og Trine, så bliver du bare der. Fint, men jeg beholder alle tingene. Ikke alle de ting, vi har. Blæh. Men hallo, jeg bliver desværre nødt til at stoppe. Jeg bliver desværre nødt til at stoppe min episode her, så vi ses. Jeg kører